at man er trukket udenfor, den gamle. Og måske skal man præsentere sig selv først. Jeg hedder Nikolaj Frederik Severin Grundtvig og er ophavsidémand til højskolerne, til hele den bevægelse og til en stor del af folkeoplysningen herhjemme i det danske. Og så arbejdet som politiker, ved man nok, siddet en grundlovsgivende forsamling. Man har været præst og teolog, også æresbiskop. Så man synes nok, man hører hjemme på de historiske dage her i 2018, fordi man stadig tænker, at historien er det, der giver mennesket rod. Måske kender de den gamle fra ordene menneske først. Og menneske først betyder, at man hører til et sted. Det, som vi vil i dag i de historiske dage, er også at minde det moderne menneske om, at historien er det, der binder os til jorden. Ved jorden at blive, det tjener os bedst. Og det gør det også for det moderne menneske. Vi er nødt til indimellem at grave os frem i det historisk poetiske, i det mennesket var engang, og i det altid vil være nogen, der hører sammen som et fællesskab. Dermed har jeg bragt ånden ind igen i de historiske dage, hvor man altså også skal være et fællesskab på tværs af krigshistorie, på tværs af museer i Aarhus, eller på tværs af kvindelejre i Thy. Det er alt sammen menneskets mulighed. Det er alt sammen en del af den historiske ånd. Vikingemønter fra forskellige originalfund. Vi har en vikingekam, der er lavet af knogle. Vikingerne var forfængelige. De var ikke kun krigeriske, men de var også gik meget op i deres udseende, og de så godt ud. Så når frisyren skal sættes, så skal man have en benkam. Og som barn, så havde man også tid til en gang imellem at lege, og når man ikke var ude og slås som voksen, så kunne man også måske finde tid til at spille forskellige spil. Spil, hvor man har brug for terninger. De er også lavet af knogler, og børnene kunne måske have haft en lille snoretop. Ja, som er drejet i træ. Ja, og tallerken, også i træ, ja. Hvor er med den? Det her, det er krigerudstyret. Ja. Hvis man er rig, hvis man har råd til det, så har man også den bedste beskyttelse. Ja. Hjelmen. Metalringen, som er sat sammen, så de danner beskyttelse af nakken. Og så har vi også den ultimative beskyttelse. Og det er ringbrynjen. Ja. Nu står vi inde hos Højskolehistorisk Forening, som vi har valgt at dele ånd med i dag, og det har vi selvfølgelig, fordi vi her har været med til at skabe den danske højskoletradition. Og hvad skal vi med den? Er der stadig nogen, der spørger, debatten raser 2018? Hvad er det egentlig, højskolerne vil? Jeg er ikke sikker på, at de selv har svaret, og jeg håber aldrig, de finder det. Men de har spørgsmålene, som gør, at det bliver nødvendigt, at man finder hinanden i et fælles sprog. Du ser her bag mig, kan man se, hvor mange der har været siden 1844, og en tradition, som endnu lever, og noget, vi har kunnet eksportere og fortælle op i hele verden. En særlig sprog, et særligt fællesskab. Og hvad er det, de kan, de skoler?
Det er ikke eksamensgivende. Man får ikke noget diplom. Man får ikke et stempel i panden, hvorpå der står, at man er et bestemt slags menneske. Nej, ganske modsat. Så får man det helt unikke og sjældne. Det, at man får lov at være i et mødested. Ikke bare generationer imellem, men også med dem, man aldrig troede, man skulle mødes med. Tanken med højskolen er, at ordet skal være frit, at samtalen er det, der bærer et menneske, altså det møde, der er imellem to. Det, man skal på højskolen, er også at møde nogen, man ikke ville tale med normalt. Det kan være, de tjener mindre end en selv eller mere. Det kan være, man ikke har et arbejde. Det kan være, man har en anden religion. Det kan være, alderen er forskellig. Men tanken på højskolen er at være netop mødestedet. Og det er det, vi har kunnet tilbage tiden og stadig kan den dag i dag. Og det er den del af den danske fortælling, der sætter os fri til at ture og spørge. Man diskuterer i dag, hvad er åndsfriheden og hvad er friheden. Og den gamle her har kun et ganske enkelt, men meget hurtigt svar på det. Jamen den finder vi i den levende samtale, det øjeblik, hvor mennesket både oplever og oplyser blandt hinanden. Det er et dagligt stykke Danmarks historie, som rækker længere ud. Således her fra historiske dage.